slår sig. Det er også ved at være tid til, at vi skal have fundet årets underviser på politik og økonomi for 2023. Jamen, det var ret i, Astrid, men der er vel ikke så meget at gøre. Du vil bare give den til Mikkel igen, er det ikke det? Men kan vi godt gøre det sådan? Fordi der blev nødt til at være vel sådan lidt demokrati over det vel, selvom vi nok godt ved, hvem det bliver egentlig. Ja, men altså 4 gange i streg. De skal godt nok vække de der stemmer meget kraftigt, hvis han ikke skal vinde. Men okay, for at få det helt på rent, så må vi lige lave en afstemning. Og så hvis han så vinder for 5. gang, så må vi måske gøre noget endnu større den her gang. Jeg synes selvfølgelig ret i, men hvad kunne vi så da gøre? For eksempel en pokal eller et eller andet, eller en fest, eller... Hvad synes du? Altså en fest er jo altid fed, men det kunne jo godt være en idé. Ja, ikke? Det kunne være pissefedt. Måske det er ikke den bedste idé med det fest der. Jeg tror også, det er alt for dyrt. Vi får aldrig lov til det på det. Så må det altså blive pokalen. Det får Mikkel også meget mere nytte ud af. Nå, nu kommer en helt stor overraskelse. Hvem må der vinder igen i år? Det var nok ikke den store overraskelse nu. Halløj! Halløj? Kom Mikkel. Hvad satan? Nå? Vi kommer på Pøf, og Ja. du har vundet årets underviser. Ej, er det rigtigt? Og 5 år i streg nu. Så Ja, det er sgu rigtigt nok, ja. de skriver, for at være en engageret, energisk og humoristisk underviser, en underviser, som giver sig tid til at formidle kompliceret stof, som alt sammen bidrager til at motivere de studerende og fastholde glæden ved at møde op til undervisning. Så du får også en her. Ej, tusind tak. Og så i indledning af, at det er jo 5. gang i streg, så er det faktisk lavet sådan en pokal til dig her. Verdensklasse. Det er sådan. Sådan der, yes. Og lige 2 flasker vin, du kan hygge dig med her. Ej, tusind tak. Det bliver jeg glad for. Tak for det. Kære politikøkonomer, her er bare lige en lille videohilsen som tak for denne fornemme pris som årets underviser 2023. Jeg er utrolig glad og stolt. Tusind tak for det. Og så i år så fulgte den her med. En pokal, fordi det er åbenbart sådan, at ligesom i VM i fodbold, når man vinder pokalen tilpas mange gange, så må man tage den med hjem. Så jeg er virkelig glad og stolt for den her statuette. Jeg vil gerne sige tusind tak til mine studerende i år. Det var en udsøgt fornøjelse, og jeg er virkelig meget tilfreds med, hvordan det er gået, både i løbet af semesteret og til eksamen. Så tusind tak for det. Også tak til mine tidligere studerende. Og så håber jeg at se jer alle sammen på gangene, og måske også, hvis vi er heldige, i forelæsningslokalet. Så tusind tak igen, og vi ses.